aldrig nok i posen, for de vil alle have, når det er lønningsdag, så der bliver aldrig noget til mig. Når ugen er omme, så sidder vi her med giroblanketter og pen. Og ungerne plager, når søndagen er nær, fortæl os, hvor turen går hen. Når skatten er betalt, og hver har fået sit, er der ikke meget, jeg kan kalde mit. Hvor bliver dog lønnen af, når det er lønningsdag? Så er der aldrig nok i posen, for de vil alle have, når det er lønningsdag. Så der bliver aldrig noget til mig. En tier til olie, og 100 til mad, og 40 til møbler og tøj, og 20 til købmand, så bliver han så glad, og 10 for at få fjernet mit møg. Når alting er betalt til skat og gammel gæld, så er der ikke en krone til mig selv. Hvor bliver dog lønnen af, når det er lønningsdag? Så er der aldrig nok i posen, så de skal ingen have,